I dag skal vi lave en filmhygge-cupcake. Den har alt det, man har lyst til, når man skal se en god film. Der er karamel, der er chokolade, der er popcorn og der er saltstænger. Nu vil jeg vise dig, hvordan vi kan lave den på kun 5 minutter. Så er vi klar til at bage kagen, så prøv at følge med. Er vores kage faktisk klar til at blive bagt, og den skal selvfølgelig bare bages i koppen, og man skal have en mikroovn, hvor den maks skal have 3 minutter. Den her kop, der er kagen rigtig tæt på kanten, så der er det vigtigt, at man kigger ekstra mange gange til den, når vi bager, så det ikke flyder over. Jeg prøver at kigge ind til kagen flere gange, for at styre lidt, hvor meget den bobler ud over. Man kan jo altid bare tørre lidt væk, hvis der kommer lidt på koppen. Så er vores kage faktisk klar til at blive spist, når den lige er afkølet lidt. Hvis du har 5 minutter, så kig med, så vil jeg vise, hvordan man laver noget super sjov pynt på ingen tid. Du skal bruge karamelsovs, popcorn, saltstænger og lidt skumfiduser. Vi starter med at putte lidt karamel over vores kage. Og hvis man hellere vil have Nutella eller polychokolade på, så kan man bruge det. Sådan. Glatter lidt ud. Så skal den have nogle popcorn. Blander det lidt med lidt skumfiduser imellem. Det skal bare være sådan efter fri fantasi. Så skal vi lige have lidt karamelsovs hen over vores popcorn og vores skumfiduser. Og til sidst med saltstænger. Så er vores kage færdig. Og det her er virkelig sådan en kage, jeg bare ville ønske, jeg havde, når jeg sad og så en god film. Hvis du har lyst til selv at prøve at lave den, eller vil se det her igen, så kan du gå ind på DR Ultras hjemmeside og finde alle oplysninger.